Hej, bror. Hej, Hej. jeg har mødt den skønneste pige. Nå. Hun hedder Helga. Hun er bare så smuk. Og så i dag, så stod hun og dansede. Og så Det lyder dejligt. så kom jeg forbi, og så kyssede jeg hende. Hun lyder som en dejlig kvinde. Hende vil jeg gerne møde. Jamen, det kan du da også godt. Det lyder som om, du er en heldig mand, hva'? Ja, vil du gerne møde hende? Ja. Jamen, så ses vi i aften kl. 7, ikke? Jo, okay, du. Ja, vi ses, brormand. Det gør vi. Ja, det er så Helga. Ja. Hej, jeg hedder Helga. Hej, Helga. Hvor er hun smuk. Mit hjerte bliver grebet. Ja. Kærlighed. Frem. Ja, men hun er min. Ikke mere. Det må du ikke. Hun er min. Jeg vil kysse dig, min skat. Nej, jo, det må du godt. Jeg elsker hende bedre. Så ingen skal have hende. Vi må skaffe os af med hende. Kom. Nej, hjælp! Nej, stop det højeste tårn. Hvad skal jeg nu gøre? Nej. Nu kan vi glemme hende og igen være venner. Ja, du er min bror. Hvordan skal du gøre så lige her på det her tårn? Se deroppe, der står en smuk pige. Hvad gør det sådan noget? Vi må hjælpe hende. Hun er så smuk og sød. Vi må hjælpe hende. Hun er fanget. Jeg savner Helga så grusomt. Jeg må flyve og finde hende og trods min bror. Jeg savner hende bare sådan noget. Helga! Nej, jeg siger det ned! Min eneste bror væk. Må finde ham. Vi er planterer, vi må hjælpe. Jeg skal vist ikke at spise den pille. Den gjorde, at jeg griner. Der er flyet totalt sejt. Jeg må sige det til Freja. Helga. Jeg skulle vist heller ikke snuppe den pille. Helga, er det dig? Nej, det var det ikke. Helga,
Nej, Helga. Du skal høre. Jeg har fundet et fly. Et fly. Og det er det dur. Måske. Så jeg kan komme væk. Nej, hvor skønt. Jeg er glad for det. Ja, hvor dejligt. Følg mig derhen. Hvad skal jeg gøre? Men først må vi finde ham. Hvor er min skat jo. Jeg kan ikke komme fri herfra. Lad os se at finde fly. Ja, lad os det. Kom. Jeg tror, hvor er det? Det er måske... Jeg skal da alligevel, min skat. Skat. Er det rigtigt? Ja. Min skatter.